Hvad er det egentlig I er i gang med at grave, drenge? Hvad er det I er i gang med at grave? Et kæmpe hul, sådan et jorden går under. Ej. Nå, ned til kineserne. Ja. Eller. Ej, ikke lige op på mine fødder, du. Og så kom Mathias, og så kom Magnus, og den frugtløse dreng, Silas. Smager det godt, drenge? Det smager vist rigtig godt, det der. Skal du ned og se eksplosionen? Okay, hvem er det så, der hopper der ned i og bliver dækket til? Og kun halsen er fri. Nej, Hovedet. vi bliver ikke dækket til. Det gør sådan, at det gør mine hænder. Vi kommer helt ned under, så kan det vinde, vi går ned. Sådan. Vi gør sådan der, og så bare hoppe ned i det. Så kan I stå og kigge ud på vandet. Så er I på samme højde som vandet måske.